Indien er fantastisk. På en tur igennem den indiske by Agra kommer jeg forbi en gadebager, som laver naanbrød. Det er et helt særligt indisk fladbrød. Det må jeg selvfølgelig se, hvordan man laver. Først tager han en klump dej lavet på hvedemel, som han ælder rundt og flade. Derefter bruger bageren en pude til at give brødet den helt rigtige form. Han putter også lidt vand på puden, så brødet nemt slipper, når han hurtigt sætter det fast på indersiden af den brandvarme tandoori-ovn. Det er en ovn, som er fyret med træ. Det bager i cirka 2-3 minutter, og vupti, så er det hele færdigt. Sådan her skal naanbrød laves, direkte fra tandoori-ovn. Jeg elsker det her sted. Thank you very much. Thank you.